Jamen dags Malik. Jeg har lavet en temaopgave om kinematik og vil nu forklare om den ved hjælp af en video. Jeg har i denne opgave brugt differentialregning til udregning af både fysik og matematik. Og jeg vil forklare om følgende punkter. Jeg har forklaret om definitionen på sekant tangent, definitionen af en differentialkvotient. Jeg har forklaret om regneregler for differentiation af funktion sumreglen og konstantreglen. Jeg har forklaret om monotoniforhold. Jeg har forklaret om, hvad en vendetangent, maksimum og minimum er. Jeg har forklaret om, hvilken krav der er til en voksende aftagningsfunktion. Så har jeg redegjort, hvad der forstås ved positiv og negativ hastighed / acceleration. Der har jeg sat rettelser ind. Redegjort for stedet, hastighed og accelerationsfunktioner og deres sammenhæng. Den er også rettet til. Og til sidst og ikke mindst vil jeg forklare om min videoanalyse. I mit tilfælde har jeg brugt udkastet om Marius hop. På en sekant og en tangent. En sekant har vi heroppe er en ret linje, der går igennem 2 punkter på grafen. Det kan vi se her. Tangenten derimod ligger så op af et punkt på grafen. Vi kan nu se her, at vi zoomer nok ind på sekanten, vil vi ikke kun se forskel på selve grafen og sekanten. Når man differentierer en funktion, får man tangentens hældning i et specielt punkt. For at finde hældningen for en ret linje, dividerer du ændringen af y-værdien med x-værdien. Vi gør noget lignende for at finde tangentens hældning. Nu se her, at vi finder et punkt på x-aksen, kalder det for x0. Tilsvarende finder vi et punkt på y-aksen, kalder det for f af x er 0. Vi tilføjer nu en længde h og finder et nyt punkt på x-aksen, kalder det for x er 0 plus højden h. Tilsvarende y-aksen finder vi et nyt punkt, der hedder f af x plus højden h. Nede i vores brøk her kan vi se, at tangentens hældning er lig med forskellen på y2 og y1 divideret med forskellen på x2 og x1. Vi kan nu se her, at vi sætter dem nu ind og ser nu, at x0 går ud med x0, og vi får længden h her. Vi ved nu, at funktionstilvæksten divideret med længden h er lig med sekanthældning. Dette kan vi se ved, at vi sætter en sekant igennem de 2 punkter her, vi har fundet. Ved at gøre h uendelig lille, vil den til sidst ligne tangentens hældning. Og vi får derfor tangentens hældning. Monotoniforhold. Monotoniforholdet siger noget om, i hvilken intervaller grafen er voksende eller aftagende. Vi ved også, at differentialkvotienten er lig med tangentens hældning i et punkt. Differentialkvotienten er lig med f af x. Hvis f af x er positiv, er grafen voksende. Hvis f af x er negativ, er grafen aftagende. Hvis f af x er 0, er den hverken aftagende eller voksende. Vi kan se her i punktet minus 2. Den er hverken aftagende eller voksende. Derfor er f af x 0. Vi kan se i punktet minus 1,5. Der er den over 0. Derfor er grafen voksende. Vi kan se i punktet 1, at den er under 0. Grafen er derfor aftagende. Overordnet set har grafen 3 muligheder for f af x er 0. Den har en vendetangent, der er et maksimum, og der er et minimum. Maksimum, minimum og en vendetangent. For maksimum gælder det, at venstre side skal være positiv, og højre side skal være negativ. Modsat minimum, der skal venstre side være negativ, og højre side skal være positiv. Her ses en vendetangent. Det siges for en vendetangent, at både højre og venstre side skal have samme fortegn. Det sider vil også sige, at f af x
både på højre og venstre side, skal være lig 0. Derfor hverken positiv eller negativ. Positiv, negativ hastighed / acceleration. Vi tager udgangspunkt i en bil, der bevæger sig fremad. Den har derfor en positiv hastighed. Hvis den dermed bevægede sig tilbage bakket, havde den en negativ hastighed. Det vil også sige, det er fordi, at hastighed angiver, hvor hurtigt et objekt flytter sig, og i hvilken retning det flytter sig. Men bilen vil dermed også stadig have positiv fart, da fart er en distance per tidsenhed. Accelerationen derimod vil derfor være positiv, da bilen kører fremad, da den accelererer op, og negativ acceleration, da den bremser, da der sker en deacceleration. Ja, min video om Marios hop. Vi ved, når Mario hopper op i luften, vil han blive tynget ned af tyngdekraften. Og det skal også sige, at den her opgave, at vi ikke tager højde for luftmodstand. Vi har to funktioner. Vi har den blå, som er stedfunktionen her. Den er en parabel, og den siger noget om hastigheden. Så har vi den røde, som er hastighedsfunktionen, og den siger noget om stedet. Ja. Vi kan se på stedsfunktionen, at der sker en acceleration på vej op. Da den rammer parabolens toppunkt her, er accelerationen lig 0. Den falder nu igen, i det Mario han falder, og der sker en acceleration igen. Hastighedsfunktionen her, at den er lineær. Dermed bevæger Mario sig vandret med en konstant hastighed. Han bevæger sig dermed samme antal meter per tidsenhed hele vejen igennem. Dermed er vores hastighedsfunktion lineær.